Nu! Nu er du fast med at fjerne fladen, så nu kommer jeg ind og får fat i koppen. Du skal bare rykke den. Jeg er på vej. Det er ligesom, at jeg rykker lige pladen lidt mere. Ja, ja, ja. Det er jo stedet, at det kommer lige. Det er ikke. Ja, jeg tror, man ikke sparker bagud, men gør den jo lidt. Ja. Det er sådan, at jeg har en hus. Jeg har hus. Okay. Den er fin. Godt. Det kommer sidst.